Søren, så er vi landet i USA. Så er vi i USA, i LA, på vej til Oceanside. Johnny han har fået hans bil. Han er rimelig glad for den. En Kia, som spiller. Ja, det må man sige. Ja, der kan være 3 cykelkasser i blandt andet. Ja. Og 6 store tasker. 4 mand. Så han smiler også lidt over. Det er sgu lidt svært at få ham. Og Peter han er ærgerlig over, han skal cykle, han ikke faktisk kører bil. Nej, det er han faktisk ikke. Vi kunne få sådan en gammel en. Finde sig en elbil eller hvad der var. Vi er lige stået op på vores første dag herovre i de amerikanske stater, og de er meget service-minded. Har haft morgenvækning med brandalarm kl. 5:30 3 gange, så nu er vi valgt at stoppe. Er du gang i, Peter? Vi er i gang med at montere alle cyklerne. De har været skillet i atomer. Nu skal jeg ud til Borrego Springs, og så er det meningen, at jeg skal have alle cyklerne med ud. Og så skal de jo lige samles. Hvorfor Borrego Springs? Der er jo, når vi kører ud til Borrego Springs, så kører vi ned igennem det, der hedder glaselevatoren. Og der siger man, at for hver sving, man kører ned af der stiger temperaturen 1 grad. Så når vi kommer derud, så er der omkring 45 grader. Så det er bare for at varme akklimatisere. Der er en lille uge til løbsstart nu her. Ja. Hvad er det vigtigste for dig i den her uge? Sådan, de vigtigste fysiske ting, hvad er det? Det vigtigste fysiske ting, det er for det første at få hvilet rigtig meget, få slappet af, og så er det at få spist godt, og egentlig bare falde på plads. Blive mentalt klar. Jeg synes, at jeg er klar på opgaven, men jeg skal også være fokuseret og være indstillet på de strabasser, der kommer. Så det er det, tiden skal gå med. Og så er det egentlig bare få alt det praktiske på plads. Jo bedre vi er forberedt, jo mere roligt kan det også være, når vi går i gang. Er der stadig praktiske ting for dig, eller? Nej, ikke mange. De fleste de tager holdet sig. Ja. Vigtigst for mig er egentlig bare at være med i det. At føle mig orienteret, og også orientere holdet den anden vej. Sådan så at vi ved, hvor tingene er. Så I ved, hvordan jeg godt kunne tænke mig at få tingene til at fungere. Hvad det er for nogle ting, jeg har medbragt, som jeg ved, jeg får brug for undervejs. Men egentlig også høre jeres overvejelser omkring de ting, som jeg har medbragt. Så vi er enige om, at vi ikke slæber noget unødvendigt med og gør nogle ting, der er uhensigtsmæssige, eller i hvert fald, at vi kan optimere tingene bedst muligt. Det giver dig noget tryghed? Ja, for søren. Ja. Så, men Borrego Springs, der var noget fysisk, det var at få slappet af? Ja, men det er egentlig også at få holdt formen ved lige. Ja. Jeg regner med, at jeg skal køre 2 gange om dagen ud, et par timer. Men så er det selvfølgelig også varmetilvænning, og det er derfor, jeg tager derud, for så kører jeg lige så godt cykle her. Det er på grund af varmen? Det er på grund af varmen, ja. Det er for, så når det er, at jeg ikke cykler, så skal jeg egentlig også bare opholde mig mest muligt i varmen. Så det er noget med at slå aircondition fra og være ude i solen, det jeg kan holde til. Ude at stege? Ja, ude at stege. Ja, få lidt kulør. Ja, lige nok. Ja. Så, men og så er det ellers at få spist og få sovet? Ja. Og sovet, hvad vil det sige? Ja, mest muligt. Mest muligt? Ja. Altså, bliver det svært, eller er det noget, du skal holde dig i ørerne med? Nej, det bliver svært. Det var en gang, der kunne jeg godt sove, men som årene er gået, så sover jeg jo mindre og mindre. Og det kan også være, at det er fint, at jeg bare skal sove de der 6-7 timer om natten, som jeg plejer, men så skal jeg i hvert fald sørge for at få slappet mest muligt af derudover. Ja. Men altså, ja, få slappet af, få spist godt. Og de mentale ting derude, hvad er det, der er vigtigt i det? Du nævnte det før, at der var noget mentalt også, som du skulle... Jamen, det bliver meget med at tænke de forskellige scenarier igennem. Og også hele tiden være meget bevidst om, at jeg er der, hvor jeg gerne vil være. Det er det her, jeg har trænet frem mod og drømt om i lang tid. Og jeg er godt klar over, når vi så kommer til at være i det, så bliver det ikke en dans på roser. Og det skal jeg være indstillet på. Men det er også min erfaring, at jo bedre forberedt man er, og jo mere, jo mere man er tom indeni, jo lettere har man også ved at abstrahere fra de smerter, der kommer undervejs. Og det er jo noget med at acceptere, at smerterne de er der bare. Det er en del af det. Det vil være naivt at tro, at der kommer en masse smerter. Men det er jeg også forberedt på. Og du er tryg ved, at evnerne er der? Ja, det er jo sådan lidt både og. Man ved det jo ikke. Jeg har ikke prøvet det før. Men jeg er tryg ved, at jeg har de mentale egenskaber
også redskaber til at kunne takle de udfordringer, der måtte komme. Og det bliver et anderledes løb i forhold til det, jeg har kørt andre gange, fordi at varmen er der, men også fordi, at det er meget længere tid, jeg skal køre. Så jeg skal køre med en lavere intensitet, end jeg plejer. Jeg plejer at kunne køre rimelig hårdt på i en 2-3 dage, og så ligesom overleve den sidste dag eller 2, når det er et 4-5 dages løb. Her skal jeg jo køre stille og roligt en 7-8 dage, og så de sidste 2 dage måske presse citronen lidt mere. Det er i hvert fald mine umiddelbare tanker. Så, men det bliver også en udfordring at skulle køre med lav intensitet i så lang tid. Men jeg er sikker på, at det vil komme til gavn senere hen i løbet. Er det med vilje, at eller er det en tilfældighed, at du nævner det mentale før det fysiske, når vi snakker om evnerne, om du er klar? Nej, så er det første, du sagde, at det var et mentalt følge, du var klar. Ja. Altså, det er jo det, man hører fra alle. Det er, at det fysiske aspekt er selvfølgelig vigtigt, men efterhånden som løbet skrider frem, så træder det mere og mere i baggrunden, så er det det mentale, der er vigtigst. Og man hører folk, der siger, det er 80-20 eller 95% henholdsvis mentalt og fysisk. Og altså, man skal også gøre sig klart, at det er bare rigtig mange timer at sidde 20, 21, 22 timer om dagen på en cykel. Og det som jeg så gør 9, 10 dage, 11 dage, måske 12 dage i træk, ikke? Forhåbentlig ikke 12, og forhåbentlig heller ikke 11. Ej, så det bliver godt at komme derud, også fordi at, det har været travlt de sidste lange tid. Så komme derud og få tømt hovedet og stille og roligt. Kom ned i gear? Ja, ned i gear. Ja. Og få sig blive fokuseret. Bliver det en udfordring at komme ned i gear? Nej, det tror jeg ikke. Ikke umiddelbart. Nu har vi haft et par dage her. Og det er også ligesom om, at når nu vi er kommet herover, så er der noget, der klikker. Så er der noget, der ligesom... Det, at man kommer herover, gør jo, at man automatisk får taget lidt afstand til mange af de ting, som jeg ellers går og pusler med til daglig. Så nej, jeg synes, vi er godt på vej. Nu har vi fået arbejdet meget her til morgen, og jeg tror på, at vi er godt forberedt. Sådan det skal være. Ja. Du må videre med skrueriet. Ja. Grunden til at tage herud, det er for, at jeg skal vende mig til varmen, og egentlig også bare få ro på. Jeg tror, at temperaturen her, den er nu 37 grader, så det er rigtig varmt. Men jeg kan godt mærke, at jeg lige så stille vender mig til varmen. De første par dage, der svedte jeg rigtig meget. Men det går lidt bedre nu. Nu vil jeg tage ind i mit hotelværelse. Min seng. Og mit skrivebord. Mine cykler står her. Herude bruger jeg en hel del tid også på at gøre cyklerne klar. Og det er faktisk meget det, jeg gør. Jeg sover, og jeg spiser, og jeg træner, og jeg ordner cykler. Og så sidder jeg og forbereder mig til løbet, ved at sidde og kigge roligt igennem og kigge på tider og så videre fra de senere år. Hvad så, Johnny? Jeg får simpelthen ikke fået sæt noget pille. Går det godt ellers? Ja, tror jeg. Hvad er du gang i? Jamen, jeg skal simpelthen få lavet en liggeplads til Peter. Ja. Det er her, han skal sove, eller hvad? Det bliver her, han kommer til at sove. Tror du, han kommer til at sove godt? Ja, jeg kan håbe. Jeg tror sgu, når han kommer herind, så er det fordi, han trænger. Jeg er her på vej op af glaselevatoren. Jeg har kørt 3 km op, og det er simpelthen helt fantastisk at køre op ad den her stigning. Det er ret tydeligt at se, at jo længere man kommer op, des køligere bliver det også. Nede i bunden er det omkring 37 grader, og min computer den siger 34 grader her. Så det er stadigvæk temmelig varmt, må man sige. Og det er også derfor, jeg har masser af vand med, så jeg ikke går fuldstændig kold. Men prøv lige at tjekke den her udsigt ud her. Det er så derude. Vi skal ud og køre, og det er, at Ram det starter om 6 dage. Så det bliver stort, det bliver varmt, det bliver langt, det bliver fedt. Er du klar til at tage afsted? Ja, jeg synes snart, jeg har styr på de ting, jeg skal. Jeg skal godt lige have talt med nogle sponsorer omkring, hvad de tænker, og hvad de godt kunne tænke sig i forhold til, når vi er afsted. Det er sådan det, jeg sådan skal nå, og så har jeg selvfølgelig en masse, jeg skal have pakket og sådan noget. Der, hvor jeg synes, jeg er mest travlt, det er i forhold til mit arbejde, de ting, jeg skal nå at være færdig med, inden jeg så kan tage afsted i træning.
med, det tager afsted mellem 2 og 3 timer. Holy crap. Det går, at vi lige skal have et eller andet pitstop. Ja, det går sgu ikke spille en drikker lidt. Hvad er dit første indtryk af USA, Bjarne? Ja. Nå, du er på. Jeg er på. Jeg er på! Skal du have det sagt? Skal du have det sat over? Fint. Rigtig fint. Ikke så mange tykke folk endnu, men det kommer. Tror jeg. Har jeg hørt. Ingen fordomme her i hvert fald. Nej. Hvad med dig, Arne? Hvad siger du til? Ja, jeg synes, det er gået lidt. Helt vildt. God tur over i flyveren. Hvordan er teamets performance på nuværende tidspunkt? Jamen nu er det faktisk lidt dårligt tidspunkt at spørge, fordi hvad kan man sige, sådan set så er jeg bare lykkelig for at være her, fordi i udgangspunktet, da jeg stod i Københavns Lufthavn, der havde jeg jo ikke nogen flybillet, fordi at det var booket til en helt anden person. Jamen der var en, der hed Ramus. Ramus? Ja. Men det må være, det er så nok ham, der har booket billetterne, der må give en kvart, og jeg tænker... Hvem har booket billetterne, Johnny? Det har jeg. Hele væltet. Ja, vi har fart på hernede. Ja, det har vi godt nu. Peter, nu sidder du i bilen og slapper lidt af. Vi er snart i Borrego Springs og skal samle dig op. Du har været her i 4 dage. Hvordan har det været? Det har været dejligt, og det har været meget, meget lærerigt. Det har været enormt vigtigt for mig at komme ud. Både for at mærke varmen på min egen krop, men også for at få fornemmelsen af de konsekvenser, det har. Ja. Og få fornemmelsen af, hvad det er, at min krop har behov for under de her forhold. Ja. Så det har været enormt vigtigt for mig. Ja. Har der været nogle aha-oplevelser, Peter? Ja, der har været mange. For det første er jeg overrasket over, hvor varmt det faktisk er. Ja. Hvordan en så trykkende varme føles. Hvor varmt har du? Hvad forhold har du været under indtil videre? I går var det jo 47 grader, mens jeg kørte op af det, som man kalder glaselevatoren, og ingen vind. Og det er at mærke den varme, den trykken, det er, det kan man faktisk ikke helt forestille sig på forhånd. Og så er jeg overrasket over, hvor meget væske der skal til, og hvor store konsekvenserne er ved ikke at drikke. Og det er jo ikke fordi jeg har mærket konsekvenserne, men jeg havde en tur forleden dag, hvor jeg var ude 2,5 timer og havde 2,5 liter vand med. Og da jeg så kom hjem, der var jeg kunne tydeligt mærke, at jeg var meget dehydreret. Ja. Så jeg tror, jeg drak måske 1,5 liter vand, da jeg kom hjem. Så det, og så egentlig også, så ændrer ens, hvad skal man sige, ens appetit så også, når man kører under sådan nogle varmeforhold. Der. Okay. Altså jeg kan godt mærke, at der skal ikke ret meget sukker til. Det har man ikke lyst til. Så det er ikke sukkeren, der trækker? Nej, slet ikke. Hvad trækker så? Salt? Nej, kolde drikke. Kolde ting? Ja. Okay. Og det må godt være yoghurtdrikke, for eksempel. Ja. Men noget, hvor der er noget næring i. Okay. Så det skal helst være den slags. Ja. Og så kom jeg også til at drikke en halv liter cola, inden jeg skulle ud og køre en dag. Og det kunne jeg tydeligt mærke, at det duede slet ikke. Og det må man ikke? Ja, det ikke, jeg må ikke i hvert fald. Nej.
Okay. Den slags, det kan jeg ikke køre på i hvert fald. Der er simpelthen for meget sukker. Og her har vi så vores campingbus, vores RV. Og folk, der er stor travlhed. Og hvad er du i gang i, Rasmus? Jeg har aldrig prøvet det her før. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad det er, man gør. Nej. Og her har vi Peters cykler, som er top tunet. Hvad laver I, Johannes og Søren? Jeg er bare gamer på min computer. Du gamer bare? Der er fuld kontrol? Gør. Nej, der er jo lige lidt flere Excel-ark, som vi kan bruge undervejs. Yes. Det er noget med, at du har fået kælenavnet Mr. Excel. Går der rygter om? Det er jeg da glad for at høre. Ja. Det er jeg faktisk lidt stolt af. Ja. Jeg har haft det før. Og hvordan med dig, Johannes? Der er kun tak til Karl, som vi De første 160 km. Men det er jo mere det skal jo for eksempel forske så det prøver jeg selv, hvad jeg kan. Det må man kunne regne ud, fordi der står på posen, hvor meget den vejer, og så den der vil have vand ned i lige i den der. Ja, i dunkene. Der er ikke dunkene. Ja. Bulletproof. Der er ikke så meget udsprog til det. Yes. Og det vil så sige, at det er jo halv-halv. Så Men en halvdel af døgnet er du der jo, og han har 2 soveperioder i døgnet. Ja. Så nogle gange kommer der til at gå et halvt døgn igennem, mellem du kan tjekke ham, og andre gange halvanden døgn i princippet, eller Rasmus, du er holdets læge. Ja. Kan du forklare lidt omkring, hvad er din opgave? Hvad laver du lige i øjeblikket? Altså lige nu der er vi ved de sidste forberedelser før starten, som går i morgen. Så det er sådan med at få styr på alle de der 1000 ting, vi har med. Fordi vi har... Jeg vil sige, forberedelsesfasen har været lang, ikke? Og jeg har brugt ret meget tid på at tænke alle scenarier, ligesom hvad kan der ske undervejs. Min opgave er jo lidt at, groft sagt, så er det jo at holde Peter i live undervejs og tage nogle af de der sundhedsfaglige beslutninger, men der er utrolig mange variabler, og der er rigtig mange forhold, man kan tænke over. Så vi har utrolig meget udstyr med, og det er også ud fra en betragtning om, at hvis man ligesom er forberedt på mange småting, så kan vi også eventuelt undgå at skulle ind til en læge undervejs, eller et eller andet, hvis der sker noget med Peter, eller hvis han bliver syg. Fordi det er bare tidstab, hvis vi skal det, og det kan være timer, man mister på den måde. Så der er meget forebyggende? Der er rigtig meget forebyggende, og vi har nok en del udstyr med, som vi bare kommer til at slæve med hjem til Danmark uden at pakke det ud. Men det er ligesom det er vilkårene, synes jeg, hvis man vil have et godt setup. Ja. Er der nogle, som du ser det, og som du har læst ruten, er der nogle kritiske tidspunkter, eller er ruten kritisk? Jamen altså, jeg vil ikke sige, at jeg er nervøs, men de første 2,5 døgn, hvor vi skal igennem flere ørkener og køre i 40-45 op til 50 grader, der er det relativt kritisk at få ham godt dækket ind i forhold til væske og elektrolytter, og det er noget, jeg har brugt en del tid på at tænke over at få det gjort rigtigt, eller hvad skal man sige, og det bliver jo i sidste ende et skøn på, hvad der er rigtigt, men nu vil det vise sig, om vi har ramt plet. Men det er ligesom det, jeg tror, jeg kommer til at slappe lidt mere af, når vi er igennem de første 2,5-3 døgn, når vi begynder at ramme bjergene, så bliver det koldere, så skal det ikke gå helt så hurtigt med væske, og vi kan køre sådan lidt mere, tingene kommer ikke til at gå så hurtigt, hvis han får det dårligt, så bliver det over timer i stedet for måske minutter i ørkenen. Ja. Så i ørkenen er det lidt mere kritisk, og der skal handles lidt hurtigere, hvis han begynder at få symptomer på forskellige ting. Ja. At han er for varm eller er dehydreret. Ja, det er første gang, du er nede hernede ved Oceanside faktisk. Ja. Så du har ikke været hernede før? Nej. Til trods for, at det er dit navn, der er figureret i indskrivninger og det hele, så har du ikke været her nu? Det har de andre taget sig. Ja, lige præcis. Det er der folk til. Jeg synes, det har været stressende nok. Det er meget set, det synes jeg. Ja, der har været kog på. Det har heldigvis været i en afslappet stemning hele tiden. Vel forberedt, ikke også? Meget forberedt.
rundt i folkehjemmet. Det er dejligt. Nu skal du da se startområdet for første gang, så. Ja, det giver en lille smule piller. Du kan godt mærke det. Ja. Ikke... Det er mere sådan en tændtid, mere end det er nervøsitet. Ja, fedt. Ja. Jeg synes også godt, man kan mærke på, at du er ved at være tændt. Ja, jeg begynder lige så stille at komme ind i solen. Ja, lige præcis. Men det er stadigvæk heldigvis på en afslappet måde. Ja. Vi skal køre om 8 minutter. Vi når lige det, vi kan inden. Der er mandskabsplanen med ørken, der vi rendte lidt igennem i går. Det tror jeg lige, vi prioriterer at bruge den nu her. Men hvis vi lige kan snakke omkring beslutningsprocessen, omkring bilen og sådan nogle ting. Lige omkring søvn, det er egentlig sådan en enkelt pointe. Og det er, at det der med søvn, man kunne godt snakke en sådan lang historie om det, men det der kommer til at ske, når vi bliver trætte, det er, at vi kommer til at kunne fungere fint osv. Og man skal lave noget fysisk, kan man sagtens løbe en tur eller cykle, eller hvad det nu er, og man kan sagtens tænke. Men lige pludselig, så er der bare en risiko for, at alting går rigtig lang tid. At ting, der normalt tager en halv time, de kommer til at tage 2 timer. Så når man står nede og skal handle ind, så står man og kigger på hylden, og man skal bare tage det der, og så står man bare og kigger på hylden og fedter. Og det er det, vi skal være opmærksom på fra, når vi bliver trætte og frem, så fra midtvejs og frem. Og vi kommer ikke til at opdage det, medmindre der er nogen, der er friske. Og det må vi være ops på for hinanden, og det er vigtigt, at vi ikke bliver trætte på samme tid. Og smil på læben. Det er godt at se. Fedt. Og den er tændt. Mikrofonen er tændt. Ikke nu. Over 100 and below freezing. Sleep is a crutch. 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Good luck. Er vi næste? Yes. We got a contender coming up, folks. Race number 532 comes to us from Denmark. Please welcome Peter Sandholm. He looks like Sebastian Pinkley. This year he's finished 13th in the race around Slovenia, 4th in the race around Ireland, and first place in the Bianchi Malfar 24 hours, setting a record for a Danish man in the event. Be serious about this. Seconds to find out how he's going to finish at the Race Across America. 5, 4, 3, 2, 1. Good luck! Go, Peter! Get loud for race number 531 from the United States, Norman Hageman!
her? Jamen, vi holder lige pause. Ja. Ser lidt solopgang. Aha. Vi er på første nat. Peter han blev lidt træt. Vi havde ikke planlagt, at vi skulle sove, men sådan endte det. Så, men der var noget vejarbejde, som vi godt ville frem til, fordi der var noget kø. Så der fik vi ham lige holdt vågen et par timer. Så kom vi igennem vejarbejdet uden at skulle vente. Og så var det første bedste sted. Så nu har han sovet i 36 minutter. Han er 9 minutter tilbage, så har han fået 45. Og så skal vi op og videre. Og lige nu er det morgen og koldt, 23 grader. Så går det kun en vej. Står faktisk og fryser en lille smule. Men der er knot her, og det er irriterende. Ja. Og der er pisseflot. De der bjerge deroppe, den havde vi ikke set, før det lige blev lyst. Nej, det var mørkt for en halv time siden. Ja. Så har vi fået nogle nye venner. Og det er så der Peter han sover. Så står vi andre herude og bliver spist af myg imens. Men det gør vi gerne. Så står vi lige ved en dejlig frodig mark her i Arizona. Og Peter han er på vej. Peter, få den her. Vil du have den med låg på? Vi tager den lige efter vi kommer ind på den nye asfalt derinde. Det er fint. Et eller andet specielt at spise eller drikke? Nej, det er... Vi kan sende ønsker til de andre nu jo. Det er lige at få nu her som opstart. Ja. Perfekt. Jeg tror vi skal køre sådan en Restitution Pro både før og efter, hvis du kan. Det er skide godt. Jamen jeg vil også sige, at vi også bare en gang imellem her undervejs. Ja. Der er ingen grund til at... Nej, men jeg tænker også, det er vel derfor vi har så mange med det. Hvad siger du? Men lige så snart at vi er ude af det her varme, så bliver der lidt mere frit spil med alle de der ting. Altså vi skal bare lige overleve i dag. Ja. Det er sidste dag nu her, hvor det er den her varme. Ja. Så får vi meget mere råderum, altså kan trække det mere og sådan noget. Ja. Men sådan en Restitution Pro kan en gang være 4 timer eller sådan noget. Ja, fordi du hælder det jo ned, når du får det. Det er rigtig godt. Ja. Det er ikke kvalm i smagen nu. Nej, men det er fint. Så længe det bare er koldt. Men jeg tænker, at så alligevel der, hvor vi kan ændre planen, det er måske, at jeg sover i stedet for 1,5 time om dagen. Og 3 timer om natten, så sover 1,5 time om natten. Der er søvn bare lidt mere fast. Jeg tænker også, du skal gøre det i aften igen, hvis det passer ind, sove 1,5 time igen. Ligesom. Jeg har jo kun sovet 45 minutter nu. Ja, for det har fungeret godt for dig. Hvor det er mørkt, og hvor temperaturen er behagelig. Ja. Det gør, som om der falder en dybere søvn. Ja, det er mere naturligt. Ja. Så er det fint med det her powernat midt på dagen. I lidt. Kommer lige på biler. Hvad siger du? Kommer lige på biler. Har I net? Nej. Hvor er det bare sindssygt flot her. Det er helt vildt. Det er godt, du kan sætte pris på det. Jamen teamwork, det er en stor del af den her tur. Det er ikke kun en mand, der skal cykle på tværs af landet og sådan en egoistopgave. Der er folk rundt om, og det nyder vi stor glæde af at være gode til og har lært lidt omkring. Vi har en overordnet målsætning, der hedder sub 10, altså under 10 døgn. Og for at det kan lykkes, så skal vores teamwork køre. En af benene i det er effektivitet, og jamen det er at være effektiv i alt, hvad vi gør, og forsøge at finde optimeringer som nøgleordene i det. Vi skal ikke være super hurtige og effektive hele tiden, men vi skal sørge for altid at have et højt bundniveau og være på den store klinge foran, men ikke helt nede på den lille
kassette bagpå, så kører et godt jævnt gear hele tiden, og det er generelt effektivt. Noget af det, vi arbejder meget med, det har været klare meldinger. At vi får givet nogle klare beskeder til hinanden. Specielt i forhold til det her med pitstoppene, hvor dem, der sidder i bilen bag Peter, de ringer ind, giver nogle klare beskeder om, hvordan Peter har det, og hvad vi skal bruge i bilen, hvad vi skal være opmærksom på. Og så gør vi de ting klar, så vi er klar, når bilen kommer ind, og så kan vi hurtigt rulle videre. Kommunikation i det er jo super vigtigt, og der er vi parret sådan lidt op i par. Vi har et par crewchefer, vi har to, der er sundhedspersonale, vi har 2, der er chauffører og omkring meget materiel. Så det er meget de bånd, der er der, hvor vi kommunikerer med de her klare meldinger, men selvfølgelig også i forhold til hinanden. Det er fandme godt, Peter! Her ankommer Peter til Prescott i Arizona. Tid kl. 18. Du ser godt ud. Hvordan går det? Det er godt. Den hårde sidste, den her etape har været lidt træls. Ja? Det er meget vildt mange højt. Ind her. Ej, men jeg kører lige med her. Er der ikke de 2, der kommer med hen? En, der kan følge mig med ind på toilettet, og en, der kan holde cyklen. Men en hård dag i varmen. Jamen, det er jo det, der faktisk viser at blive min fordel. Der er mange, der er helt døde. Sådan. Ja. Eller, altså... Ja, jo, jeg ved det. Det er jo en konkurrence. Så det gælder om at, hvad skal jeg sige, håndtere situationer. Det er rigtig godt. Og inden bliver holdt ned. Godt toiletbesøg. I dag har vi haft en rigtig varm dag. Det bliver nok, det kan være, det bliver lige så varmt i morgen, og så skulle vi gerne være over det varmeste. I dag, hvor det var allervarmest, var det nok cirka 47 grader, og det var tilfældigvis også lige der, hvor det gik allermest opad. Så men heldigvis blev vi en lille smule afkølet, og heldigvis havde vi en lille smule medvind. Så det har ikke været helt skidt. God dag. Peter har haft god fart i benene, og ja, det er... Nu skal de bare holde om liv hen over natten, og han nøjes med 3 kvarter søvn, fordi det gik så godt. Han skulle egentlig have haft 1,5 time her, hvor det var allervarmest, men der var nogen, der valgte at sove lidt længere, så Peter han ville på cyklen igen, og så vi prøver at holde ham i gang. Fedt. Jamen, det har været hårdt på mange måder i dag. Vi har ikke haft internetforbindelse. Det kan man sige, det er en luksusting måske, at man har det, men det har vi jo været vant til at have. Vi har ikke haft telefonforbindelse hele dagen. Så vi har faktisk ikke kunne kommunikere med omverdenen på nogen måde. Det er lidt udfordrende, fordi kan man sige, kommunikation specielt med følgebilen, det er en kerneting for os. Og hvad kan man sige, nogle af de ting, vi har arbejdet med, da vi var på crew teambuilding weekend med Coast Zone, det var netop kommunikationen, og vi har en masse redskaber, vi kan gøre brug af, men man bliver lidt låst, når teknikken ikke fungerer. Men altså, man må bare vente til noget positivt, og jeg synes egentlig, der har været skide god stemning derude, både mellem os i bilen og også i forhold til Peter, og det fungerer godt, og han har været glad. Så jeg tror ikke, han har ikke mærket af, at vi har måske indimellem lige har siddet og bandet lidt over, at der ikke var forbindelse med resten af holdet. Og heldigvis, vi havde masser af forsyninger med, så vi har ikke savnet noget overhovedet hele dagen, og Peter har været super kørende, tolererer varmen godt, drikker det han skal, der kommer det ud i den anden ende der skal og så videre, så det har faktisk spillet hele dagen, og vi kan se mange af konkurrenterne sidder og lider, og Peter er stille og roligt trillet udenom nogle stykker. Og ja, på det tidspunkt, hvor han begynder at blive træt, sidder han og nikker en lille smule på cyklen, og så beslutter vi ret hurtigt, at han skal ind og sove. For planen er, at han ikke skal køre sig i bund, og vi har fulgt, hvad kan man sige, den plan, vi lagde før løbet fuldstændig. Meget disciplineret af både Peter og crewet omkring. I gang. Vi har jo et motto her i teamet, eller en leveregel, der hedder alting i bevægelse. Og selvom Peter ikke er her lige nu, så er resten af teamet i fuld gang, som I kan se her. Der bliver lagt hjul væk, der bliver fundet andre hjul frem. Der er en bil, der skal tømmes nu, for de ting, der ikke skal med. Og hvis vi kigger ind i sådan en bil, får en lidt idé om, hvad der er med heri. Fryseboks med is, således at Peter altid får koldt at drikke.
Det er vigtigt, at han får koldt at drikke. Det er jo omkring 35-40 grader på vejen, så derfor er det ekstremt vigtigt for Peter at få noget koldt at drikke. Skuffer med tøj til Peter, remedier til Peter, forskellige smøring. Der er masser af drikkevand, og når vi siger masser, jamen så bliver det altså tømt i løbet af en dag. Der skal drikkes rigtig meget. Vi siger cirka, i hvert fald en time, en liter i timen, er det ikke sådan, vi siger? Mindst en liter i timen. Så derfor, selvom det er måske 4 gallons, der kommer med, så får de altså hurtigt ben at gå på. Men som I også kan se, så bliver bilen også fyldt op, når først vi er i gang. Her er en ekstra isboks. Her er der faktisk is i, som efterhånden smelter, som så kan bruges som drikkevand direkte. Altså koldt drikkevand. Hvis vi kigger ind i bilen herinde, jamen, så kan man godt se, at bilen er blevet lavet en lille smule om. Det er faktisk blevet til et cockpit. Det er en kommandocentral, hvor at kaptajnen på holdet sidder her i passagersædet og kan man sige styrer, og der bliver kigget på forskellige ting. Der bliver kigget på ruter, som ligger inde. Og så har vi samtidig blevet arbejdet med nogle miles-angivelser. Vi har et ur, som kører hele tiden, og det kører på race time. Det vil sige, det kører ikke på lokal tid. Vi har hernede i bunden, kan vi se, at vi har et kamera. Vi har nogle walkie-talkier, for det er jo således, at der faktisk er kommunikation med Peter hele vejen. Og så ligger der good old fashion style. Så ligger der et Race Across America, og det er vores routebook her. Og her. Når vi siger, at alt er i bevægelse, så er alt i bevægelse. Det er aktiv pause. Peter er inde. Det drejer sig om at bruge tiden bedst muligt. Bjarne er i gang med at gøre ham klar, optimere. Og Peter, men han nyder Arnes evner inde i køkkenet. Hvordan smager det, Peter? Det smager fantastisk. Det er vildt godt. Det har aldrig smagt bedre med. Når du får noget energimad hele dagen, så får sådan en saltet stykke kylling der. It's fabulous. Ja, men det er til TS10, og den er 72 miles, 116 km, 768 meter stigning. Og dreje med, eller svingmæssigt, der er det bare lige ud hele vejen, på nær et sving til højre. Så 116 km lige ud. Er det en god dag på jobbet, Johnny? Jeg har lige med dig, Skal vi så ikke bede Peter om at holde stille? Den går sgu ikke. Altid i bevægelse, du ved nok. Det siger chefen. Det vil hellere gøre, selvom man ikke er. Ja. Nu sidder du ude og sveder. Kig ud til ham. Næsten lige så flot som i søvinden. Jeg bliver den første, der tager på af og kører Race Across America. Og det tager vi gerne med. Den tager jeg til mig som en cadeau, hvis det lykkes. Så ikke til meget fejl, så er der nogen, vi kender, der står heroppe. Vel, ja. Stop!
Frem til time station 13. Time station 13. Det gør vi, der kommer bil. Yes. Der er en flis i den der. Den fryser ret meget. Hvor kold er du, Peter? Ja, og hvor kold er du? Fordi, lad os... Okay. En bestemt buff. Og den var hernede til højre for mig, ja. Jeg har buffen her. Når det er, jeg tænker, det skal ind under vindjakken, ikke, Peter? Så tager vi refleksvesten af, vindjakken af, flis på, vindjakke på, refleksvest på. Og hjelmen af, hue på, buff på, hjelm på. Du siger bare til. Tryk på inden Vi sidder lige på en lille bakke her. Peter han er blevet lidt søvnig. Så han har lige nogle kloge ord at sige. Hvad vil du gerne sige, Peter? Jeg har overhovedet ikke noget klogt at sige. Ikke det mindste. Lidt klogt må der være. Nej, der er bare ikke noget at hente. Kan vi få 3 midtbanespillere fra Liverpool fra 83 til 85? Nej, heller ikke. Heller ikke? Nej. Kender du ingen engelske fodboldspillere, eller hvad? Ikke fra 83 til 85 fra Liverpool. Har du dem? Om jeg har dem? Ja. Nu er det jo dig, der er på, ikke mig. Men det er ikke sådan, at verden altid står med det rigtige svar. Verden? Nå, så verden, ikke verden. Nej. Verden. Nej, men sådan er det ikke. Nej. Nå, men du havde ikke noget klogt at sige? Nej. Skal vi så ikke bare ringe af? Jo, det gør vi. Jeg tror, der er nogle dimensioner i det med du får nogle fysiske behov, som nogle fysiske signaler, som når man sidder udefra og kigger på det, godt kan tænke, ikke er rene fysiske behov. Så det er jo en øvelse i det kunne være, at når de her ting de kommer, at så dyrk dem lidt. Vær lidt nysgerrig på dem og finde ud af, hvad er det, der sker her? Er det et reelt fysisk behov, jeg har nu her? Fordi det kunne godt ske, at der var nogle tendenser, at det kommer et andet sted fra, at nu er vi presset, nu er der noget mentalt og noget psykisk og noget andet, som bringer de her ting ekstra frem i lyset. Og det er jo for eksempel, det er rigtigt, at det kunne være rigtig rart at sidde og tage tøj på inde i bilen. Men det tager bare 10 minutter længere, og det er 5 kilometer. Og hvis vi kan holde snor i det, vil det være rigtig, rigtig fint. Ja. Jeg synes, at du har ret på den måde, at det er vigtigt at have for øje. Men jeg tænker mange ting. Når jeg vågner i morges, har jeg rundt i halsen. Ja. Og egentlig har havde rigtig svært ved at komme i gang. Ja. Så har jeg været mærket. Ja. Fordi jeg bæverfrøs i rigtig, rigtig lang tid i går. Ja. Så jeg vil vende den om og sige... Nej, jeg vil ikke vende den om. Men der er en dimension mere til det. Og det er, at når vi kommer herud, og vi kommer op i 3000 meters højde, og så videre, så opstår der nogle fysiske behov, som vi ikke er vant til. Ja. Og når man har kørt 1500 km, så vil jeg sige, hvordan kan vi være skarpe på, at jeg får det optimeret? Ja. Tag lige en tår, Peter. Det er for nemt at sige, at jeg bare skal leve med de der udfordringer, jeg møder undervejs. Ja. Fordi jeg er presset. Ja. Altså jeg cykler 20 timer i døgnet, ikke? Ja. Og når jeg kører og sveder, og så kommer ud for et temperaturfald, hvor det er bare pissekoldt. Ja. Altså, jeg ved ikke, om I lagde mærke til det i går aftes eller i nat. Altså, det cyklen rystede så meget under mig, at jeg nogle gange. Jeg var nødt til at bremse. Man kan se, det sad og bævrede. Altså, det kan jeg jo ikke. Det kan jeg jo ikke bare i mig. Altså, selvfølgelig er det lettere heroppe for mig at sige, jeg stopper sgu lige at tisse nu. Ja. Og da jeg har kørt 10 timer, og egentlig er lidt træt, og så lige tage den pause. Ja. Så ingen tvivl,
Der er noget deroppe, og der er noget fysisk, Ja. og der er noget holdmæssigt. Ja. Hvor vi bare skal have fokus på. Ja. Ja. På at vi kan gøre det bedre. Jeg tror, at som menneske, så når man kommer ud på sådan en stresssituation, som det er at være så træt og fryse så meget, som jeg gjorde i går, jamen så kæmper man faktisk en lille bitte smule med og lige at holde styr på sig selv. Ja. Altså, jeg kan jo ikke sige, ved du hvad, jeg går bare ind i bilen nu. Jeg skal ind og have varmen. Ja. Men forsøger trods alt at høre efter, hvad I siger. Og Ja. okay, så står jeg her. Ikke? Ja. Altså, det er også bare... Ja, det er svært at bare sådan at... Ja. Så alle sanser fra... Det skal du heller ikke, fordi det er jo det, der driver dig. Der er også nogle kropslige forsvarsmekanismer i det, ikke? Ja. Altså, der er noget sabeltiger. Og måske også mentale forsvarsmekanismer. Ja. Men vi skal være opmærksom på aspekterne i det, når vi kommer derhen. Helt klart. Jeg kører for eksempel skatist lige nu. Ja. Jeg stopper bare ikke. Nej, det er sådan, det skal være. Det kan tale om. Hold lige 10 sekunder snakkepause, så tag lige en tår. Det er godt, du bare skal igennem. Ja, vi er nødt til I er overtrumfer alt det bagsæde der. I skal have den over nakken nogle gange, I to, for I snakker hele tiden. I er fandme ved at udvikle jer til 2 små stener jo. Det er sådan et par kællinger. Ja. Det er jo en anden. Ej, så kalder man en kælling. Det er ved at blive sådan en hønsegård, det her. Og når Sten kommer hjem, så vil jeg det sige, ej, hvor er du bare blevet macho, Sten. Hvor er du bare blevet mandig. Lige præcis. Det er fordi, jeg har været sammen med sådan en flok tøser. Siger jeg til en mand, der sidder med sådan et pink ret der. Ja, det var så bare lige, just for the record, det var ikke mit koncept med det ret der. Nej, men du har beholdt det. Jeg tror, det er nemlig... $9.995. Det er bedre, skal 10.000. Ja, det er sgu tæt på 10.000. Der kunne man godt lige lyve. Ja, det synes jeg godt, Johannes kunne have gjort i går. 497 km. Ekstra, du fik ikke de sidste 3. Der tænkte jeg også. Okay, så siger jeg 502. Hvad med lidt positiv psykologi lige her? Ja, de der 502. Ja, det tænkte jeg nøjagtigt også. Det er sat til det med folkebilen. Du kom noget kraftigt over 502. Ja. Ej, Peter. Nej, det vil sgu kun. Jeg ved godt, du har kæmpet hele dagen på 500. Det er noget, du ikke. Det er bare at give af. Du kan prøve igen i morgen.
Ja. Okay. Nå ja. Vi har jo sagt, jeg foretrækker ærlighed. Det er fint så. Vil du ikke lige tage den sidste bundslat af det der? Så er det overstået med den. Fornemt. Kør forsigtigt. Det var Rocky Mountain. Ja. Det var Rocky Mountain. Ja. Det var nemt. Yes. Så vi er halvvejs igennem løbet. Og det har været en rigtig spændende ridt indtil nu. De første 2 dage kørte vi i ørken. Så gik igennem Monument Valley. Fjerde dagen gik hen over Rocky Mountains. I går var vi i Kansas. Og i dag, der er vi så stadigvæk i Kansas. Kansas er stor. Så vi skal lave en midtvejsevaluering. Derudover så, hvordan er livet som ultracyklist i RAM? Altså jeg har sår i næsen, jeg har ondt i halsen, vi kæmper med svamp i munden, min knæ er dobbelt størrelse, min læbe er godt forbrændt, men jeg får maden serveret, jeg får mit tøj i vasken, der er nogen der hjælper mig af med mit tøj, i mit tøj, og jeg kan blive massage, når jeg vil, så alt i alt så er det sgu meget godt. Så jeg ser frem til de næste 2400 kilometer, og jeg skulle egentlig også lidt til at blive færdig med dem. Så. Altså, hvordan går det, Peter? Det er godt. Det er en god dag. Jeg startede med at være virkelig træt og svinger ned ad vejen. Men kom så op i gear, kan man godt sige. Og nåede dagens mål med at køre 500 km. Og så havde jeg så nok også en lille krise, efter vi havde sovet vores middagslur. Efter jeg sov middagslur. På det tidspunkt var lige en pris at betale. Ja, altså, jeg har så taget den med roer de sidste 3-4 timer. Kørt med puls 100 i snit, tror jeg. Ja. Så jeg er klar til natten. Du er klar til natten? Ja. Det er vi også. Ja. Det bliver hyggeligt. Ja, det bliver mega hyggeligt. Og hvordan samlet set, sub 10, hvordan ser det ud? Ej, det ser godt ud, synes jeg. Vi har jo lavet en plan. Og der med et vis antal kilometer for hver dag, og der er vi i plus på den konto. Ja. Ja, men det Peter kom fra, det var, at vi havde lavet en plan med lidt kilometer, der skulle køres de forskellige dage. Og der er vi vel en 50, 60, 65 kilometer foran eller sådan noget. Så dem har vi jo så at tære af på de næste dage, hvis det skulle blive nødvendigt. Så alt i alt med skift og sub 10 og søvn og energi og humør og sådan noget, så går det. Men de hårde perioder er begyndt at komme, og trætheden er begyndt at være der. Så det er nu, det er fucking RAM, som vi siger. Yes. Snupper lige det her. Uden med en kold vand på i hovedet. Venter vi til hende? Så prøver jeg ikke meget. Ja. Du vil ikke sludre lidt med ham? Nå, jeg ser ham, så går op og placerer ham. Ja.
snakke med ham. Ja. Jeg kan se. Ja. Kan du have lidt vand i hovedet, Peter? Ja. Det var lidt det, du var meningen, ja. Jamen, kommer her, ikke? Jo. Tak for det. Hvad så, Arne? Hvad er det lige, der er sket her? Kan du fortælle det? Ja. Det var jo vores nye driver, Sten. PR-manden. Han synes sgu ikke, at bare vi skulle bygge os lidt her i varmen. Det er ikke fordi, at luftfugtigheden er ret høj i øjeblikket. Så det er skabe noget publicity. Ja, så var faktisk meningen om den afgøres lige der. Men Sten har sgu lidt bly i højre fod, så det fik sgu ikke rigtig holdt. Så vi prøvede lige at grave hende fri. Ja, så er den snart op igen, er den ikke? Ja. Det kunne tage os tid, så er vi sgu langt. Det er døgn, hvor mange skal køre her. Det er døgn, hvor mange skal køre her. Og det er 460. Det er det, du har sagt til. Når vi så ikke med en pause her. Vi har også en lille bank. Vi har en lille bank. Det er jo så det, vi tager lidt af på sådan her med pause. Jeg tager lige hjem, så har jeg 75. Ja. Men det bliver det forholdsvis nært. Ja, det gør det. Peter, ja. Vi investerer jo også den her pause nu, for at du kommer til at køre hurtigere bag. Ja, det er rigtigt. Så det er jo relativt. Ja. Så alt det, vi snakker om her, summa summarum. Jeg sover 3 timer. Yes. Og lader mere. Og så kører vi videre. Og fuld fokus på det gode flow. Og så tager vi søvn ud fra det, du snakkede om tidligere. Ja. Men stadigvæk, hvor jeg synes, vi skal satse på at have en halvanden time på en helt anden tid. Skal vi lige, vi snakker lige ganske kort om det. Vi er nødt til at være skarpe, alle sammen. Sådan en tur tilbage hertil. Vi kan ikke komme til at sidde og glemme nogle ting. Glemme at holde mig op på, at jeg skal spise. Glemme at være klædt ordentligt på. Glemme at få kommunikeret. Det er vigtigt, at vi bliver med at være skarpe på det sidste her.
Og det tager vi en snak om det her. Ja, gør det. Også 7. Ja. Så mens du sover. Det er, jeg tror på, at de der små ting, det kan godt ske, at det kun er en time eller 2, at det kan give. Men det kunne også være rart at spare, ikke? Ja. Altså. Ja. Super. Men også 3, der skal køre videre med, der kommer til at sove ind i RV'en. Ja. Mig og Bjarne og Sten. Peter, du er done? Yes. Du er enig om? Was beautiful if I had the time. They would flock to me and bathe me in the wine. I know that's not the way. I know that's not how things are to be. Nu, Peter? Vi er tilbage. Vi skal til Annapolis. Og det er helst i en hudende fart. Hvorfor det? Det giver ikke mere. Fly so likely mean that Peter Sandholt is on his way in the parking lot. Here he comes, making the turn. Welcome to City Dock in Annapolis. You made the finish. 9 days, 20 hours, 48 minutes. Third place, Peter Sandholt at Denmark. We last saw you up on Wolf Creek Pass. It's been a while. You got to say hello to your wife and kids. Have you been able to talk to them since then? Not much, but a little bit, yes. I will be. Peter Sandholt, third place overall, 2015 race across America, 9 days, 28 hours, 48 minutes. So Peter, third place, you got to be pretty proud of this ride. 9 days, 20 hours. Not a lot of people go under 10 days anymore. No, I'm extremely proud, and I'm just I'm proud of being part of my team. We have such a good atmosphere, and we have some really good people on the team. And I'm very well aware that without their expertise, I wouldn't be able to do this. So it's just an honor to work with these guys, and I think we came in very prepared.
and I think the results shows that.